Væk her. Han kører forlands op, og han giver gas. Så det er bare et ansvar, hvis I står det. Væk! Han kommer med fuld gas forfra nu. Så skal gå væk. Træk væk. Også der er den blå t-shirt, og der er den orange der. Væk! Ind til siden. Hvad kommer han op, der er et ordentligt raseri nu? Ja, det gør alt, hvad han kan. Alt, hvad han kan. Det tror jeg også bare lige. Ja, jeg skal ikke sige, om han ikke trækker til det her tid. De andre, der trækker det væk. Nu hold for det. Nej, luk det. Man er ret høj. Goddag. Velkommen. Ja, hvis man gider herovre. Ja, Du skal lige trække væk. Kom her. Træk væk. Ja. Altid, så er du væk. Jeg tror, han kører hurtigt. og så var der ikke nogen. Så! Det er i orden. Slut for i dag.